Det er mig, Blythe. Sig hej til den søde, men knap så bløde Russell. Forestil dig lige. Det ene øjeblik, der undersøger jeg mit nye værelse. Og det næste, der står jeg ansigt til ansigt med ham her. Pindsvin. Hulepindsvin, faktisk. Og han bliver meget hurtigt min nye bedste ven. Ja! Kom så. Lad os tage en snak med chefhulepindsvinet Russell Ferguson. Hvis altså han har tid i kalenderen. De fleste dage, der har Russell fuldstændig styr på Littlest Pet Shop. Rod. Han dæmper gemytterne. Slap nu lidt af, folkens. Han lægger seje planer for at hjælpe sine venner. Det er pærelet. Han indspiller sågar en film. Og værsgo. Men det er ikke altid lige let at være Russell. Og nogle gange er han ikke sig selv. Har du mødt sjove Russell? Aloha. Han har et par checklister med, men Russell forstår nu også at have det sjovt. Sådan gør vi, hulepindsvin. Gå ikke glip af mine mange eventyr sammen med alle mine dyrevenner i Littlest Pet Shop.